Glædelig anden advent. I dag der skal vi have et anderledes spørgsmål, et spændende spørgsmål, et interessant spørgsmål, fordi det jeg godt kunne tænke mig at vide i dag, det er, vi fik et nyt talspil på siden i løbet af i år. Men hvad var det for et spil? Hvad var det, det hed, det der talspil der? Det er ikke sumobrydning. Det er noget med sudo. Et eller andet, den du er i hvert fald. Hvis du ved, hvad det er for et spil, jeg snakker om, så kan du jo selvfølgelig svare på det her nedenunder, og så er der en lille adventsgave til dig derude. Glædelig jul!